Get hype motherfuckers. Yep. Det er Frederik mod Simon. Den bedste spiller i Danmark mod den bedste spiller i Danmark. Kobo, er det mit headset, der ligger herovre? Hvem er den bedste? Der er det skal spørge sig, hvem der er den bedste spiller. Nej, jeg kan ikke sige. Vinderen får taberens placering. Indtil videre virker placeringerne som power rankings. Det er virkelig spændt på det her. Det bliver altid nogle rigtig gode sæt. Okay, så vi har Dr. Mario mod Ice Combat. Oh my god! Hva? Ah, okay. Tror du, Simon han fucking gælder alt og syger sig? Mærk hvordan Simon nu spiller Vanille. Simon han spiller regnbue, Dr. Mario. Har du set det? Simon han også set. Simon han skifter bare farve ind til der går for start. Det var stadig mig, der bad ham om at spille den der farve. Så hvis du timer din start, så kan du faktisk bestemme, hvilken farve Simon skal spille. Det har en kæmpe indvirkning på kampens resultat. Vi burde sætte Eagle slash Rainbow Dr. Mario. Ja, jeg mener ikke slash, mener jeg. Ja. Han spiller alle farver, det er meget stort. Ja, hvis for eksempel han skal spille Dog Dittos mod nogen, så står der Isa, Vød og Eagle, Rainbow. Rainbow minus hvid. Uh-oh. Så er det hele. Alle dem der ikke er hvid. Ja. Hvad var det der sagde? Var det VR der sagde alt der ikke er hvidt det er nære? Var det ikke VR? Ja. Men det har han ret i. Når du tager hvidt af, så er der kun sort tilbage. Det er rules of light. Det er det virkelig. Hvis du tager det hvide af fra... Jeg er ikke sikker på, at det videre, du, hvis du tager det hvide af fra alle regnbuefarver, så bliver de alle sorte. Det kan godt være, det er Mike Hagger. Nu lyder det ikke mere som Mike Hagger. Okay, men kampen er startet. Og der er ikke klaret 1% i 20 sekunder. Ah, ja. Nu er det startet. Man kan sige, at Dr. Mario han er rigtig god til at... Like Captain Falcon for Ice Climbers. Og Ice Climbers, de er rigtig gode til at wobble Dr. Mario, som man siger, hvis de får crap. Så det afgørende her er sådan set, at de får det. Så det er et meget skrøbeligt matchup, ligesom så mange andre Ice Climber matchups, ikke? Ja. Se, du får ene pære, sådan ja. Der, bam, 1-2. Og så får de måske et grab på næste slot. Og nu har vi et 7-3 matchup. Ja. Eller 8-2. Ene pære, han er virkelig dårlig mod Dr. Mario. Ja. Selvom Dr. Mario egentlig bare lidt fungerer som en bedre ene pære. Jeg synes, ene pære virker ikke så dårlig mod Rumdyr, fordi han har nogle combos med sådan upthrow til dash attack, så... Men mod Dr. Mario, der bliver han bare fucking outclassed. Ja. Wow, simpelthen. Godt ser det ikke ud af det. Ja, han er død. Farvel. Jeg kommer Dr. Mario. Der kan man lige sige, man godt kan lide den her. Up smash. Det er en god idé også. Ja. Er det fordi, han platform kan man ret meget, ikke? Ja, det går det der. Ja. Mm-hmm. Men i de fleste matcher med Ice-Campers handler det ret meget om at platform-camper, indtil man finder sådan en åbning, hvor man kan... Sidde op på, ja, præcis. Hvor man kan split dem op. Og kaste med piller, indtil man rammer op ildepiger, eller hvad hedder hun? Piger. Bo. Yep. Piger. Her og på. Ved du det? Man fisker bare efter hit, og så spammer man på tequila. Det gør Simon der. Han gør det også fra kant. Hvordan føler du, at Danmark er domineret af to Ice Time Wizard Dog? Det har jeg, parentes begyndt drunk, parentes slut. Ja. Det er sådan, jeg har det med det. Synes du ikke, vi skal steppe det op og få Fox? Top 2 Fox? Hvad med top 5 Fox? Jeg har det rigtig godt med det. Det kan være, at jeg maner Fox. Det er ikke bare Fox. Hvad med, at vi bare skal have Fox med over det hele? Ja. Hvorfor spiller vi ikke alle Fox? Ja. Fox er den chose, der figur. Så kan vi lege The Shining. Alle dem, der ikke spiller Fox, er... Er gay. Nej. Det er ikke så godt at sige. Alle dem, der ikke spiller Fox, er loose. Ja. Okay. Er det noget med, at der er nogen, der kan blive offended af, at man kalder det for gay? Ja. Er det det? Ja. Okay. Jeg synes... Gay. Så nu vil jeg bare sige det. Nu vil jeg bare sige det. Jeg er rigtig sur, når jeg ser de danske smash. Jeg vil virkelig ikke lide det, man siger. Nogle gange, jeg vil bare gerne være på sværs. Så hvis nogen siger, der ved jeg ikke, må så gør det bare. Ja. Jeg synes gay er fint nok. Det er ikke det værste. Jeg synes, det der burde droppes, det er nogle ord som rape og alt det der.
Jeg synes rape er en lille smule for meget. Jeg sidder sammen med en, jeg ved, at jeg er blevet voldtaget. Så det kommer, at jeg lige vil overveje mere brug. Ja, hvis man gerne vil skåne, så skal man måske bare holde sig fra internettet, fordi altså ja, men det er også nogle local turneringer. Det er fint. Jeg mener, hvis for eksempel du laver kommentarspor til et stort national turnering med 100 mennesker, så skal du ikke. Men jeg vil også gerne have noget professionalisme. Ja, ja, det er det. Jeg vil sige, det er ikke, jeg synes ikke, at det skulle bandes til sådan noget her, men hvis man har noget professionelt, det er ikke særlig professionelt at bruge den type ord. Det handler bare om, at han aftaler, hvordan man gør. I Project Band til Big House var der en, der kiggede som 2 minutter senere, fordi han sagde gay, som lidt virkelig sådan en. Det er måske også lidt overdrevet, ikke? You have to play gay. Man skal også acceptere, at ord ændrer sig. Man skal også huske, det er ikke ord, der voldtager piger. Det er altså mennesker, der voldtager piger. Så det er handlingen voldtægt, der er noget i vejen med. Det er ikke ordet voldtægt, der er noget i vejen med. Det er en meget vigtig forskel. Ja, det har du ret i. Så man skal ikke være så bange for ord, synes jeg. Ord er bare billeder, man ikke kan se. Ja, det er ikke uhyggeligt. Hvad er det der? Altså, hvis man er blevet voldtaget, så har man nok nogle negative konnotationer med ord. Ja, det er en del af det at komme videre, det er måske også. Og tilbage til campus, som Simon netop. Jeg læste din post om Dr. PP. Jeg læste din post fra Dr. PP. Okay, Simon tager først kamp. Jeg så en post fra Dr. PP på Facebook, som skrev, at han vil gerne have, at the community stopper at bruge ordet rape, fordi sin veninde, det skete til sin veninde engang. Det skal han egentlig bare blande sig udenom, hvad community de gør. Men det er meget fint, hvis han selv vil holde op med at bruge det. Ja, det er meget interessant. Det er min indstilling. Nej, han siger ikke, at folk skal stoppe at bruge det. Han siger bare, please. Ja, sure. Nice. Nu har Frederik jo sit counterpick, Final Destination. Ja. Som jo er, det er pretty much free, er det ikke? Ja. Altså, man skal fandme spille godt for ikke at dø til Ice Climbers på FD. Så efter han efter 3 sekunder fik ikke grab. Specielt, altså, når Simon og mig spiller det her matchup, så sidder vi bare på platformen hele tiden, hele dagen. Kommer ned med aerials, og det Og når der ikke er platform, så skal man hoppe over dem, og så har han pludselig gratis muligheder for at få aerials. Altså, det er slet ikke umuligt, men fuck, det er svært. Også aerials eller outspace der med dash dances og sub raptor. Med Fox, så skal du, hvis du skal forbi dem, hvis de har stage presence, så skal du hoppe over Ice Climbers, og deres op er jo fantastisk til at dække den option. Så det er virkelig du skal være sikker, at når du hopper over dem, du rammer dem, fordi hvis du ikke rammer dem, så er det farligt. Det er farligt at whiff angreb mod Ice Climbers. At whiff angreb mod Ice Climbers på der bane kan betyde døde. Det er slet ikke umuligt, men nej, hvor er det svært. Nu har han, altså han dræber stadig en anden sindssygt hurtigt med sit forward der, når han leger Falcon. Så det er jo, okay. Frederik har endnu en anden. Ja, jeg ved ikke, hvor meget jeg bruger om det der edge camming der, fordi når han så kommer op fra katten, så har Tomber bare hele banen, ikke? Han kan kaste projektiler ned, og han kan bare stå og vente. Tomba dropper sin chain grab setup into wobble. Jeg tror det var et auto throw, fordi den var på tæt på kanten, så laver de auto handoffs, de der under climbers. Så hans nana laver auto fall throw, det burde være, tæt på kanten. Det burde være gratis, jeg tror. Nej, det er det ikke. Og Simon han committer til down smash, som rammer. Det er meget vigtigt, at han rammer med det down smash. Og ja, og får det. Gratis. Ja. Så skal han bare holde Popo væk nu. Præcis. Ikke noget fancy shit, bare og der med at bare holde enepier med på afstand. Det nye meme, enepier. Hvad vil du heller spille nu i Losers Finals? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke rigtig, jeg kan vinde over nogen af dem lige nu. Jeg tror, Thomas bliver grabbet for meget, og Simon der bliver grabbet for meget. Det minder faktisk rigtig meget om hinanden to matchups for mig. Fordi det handler om at camp dem, og så og ikke blive grabbet. Det er meget ens. Bortset fra Simon, der kan jeg gøre lidt ved grabs, men jeg dør for det meste alligevel ret meget på det. Du får jeres sidningsmæssige ord, så jeg har aldrig nået til at spille mod Tomber. Jeg tror også, at vi vil blive grabbet sådan 4 gange på det første 2 minutter. Ja. Det ville være meget vigtigt. Hvis jeg skulle spille mod Tomber, så ville det være lidt vigtigere, at jeg vandt første kamp mod Simon måske. Ja. Prøv lige vent. Nej, det er faktisk lige meget. Når vi ikke spiller med den rigtige Davis regel, så kan han jo ligge lidt efter 2 gange. Så det er lige meget. Nej, det skulle være den første gang. Præcis. Så det betyder kun noget, hvis man spiller med Modified Dave Stupid Rule. Men nu tager han en gigantisk Det er det. Kæmpe. It's stuck in the match. Prøv at tænke på, hvor godt Simon har spillet. Simon har spillet fantastisk, og så skal han alligevel bare grabbes én gang, ikke? Det er så svært.
Det er altid dejligt, også når man kan få noget luft ved bare at gå op på platformen. It's stuck i det der matchup. It's stuck i det der matchup er et ret stort adversæt. Nå ja. Ja, det ved jeg ikke, om jeg synes. Jeg synes, det er, som sagt, det er virkelig skrøbeligt begge veje. Nej, det er ikke så slemt som andre matchups. Jeg synes, langt til Tom Brady har fået sin grasse begge kampe, til at være Simon Dunn. Ja, præcis. Men sådan er det jo. Altså, sådan er det med Ice Climbers jo. Du opgiver figurens spacing-muligheder for at få et bedre punish game. Så det er meget naturligt, at Tom Brady vil tabe flere dueller. Altså, Simon tog tilbage. Det er hurtigt. Ja, men alligevel 39% betyder faktisk rimelig meget mod Ice Climbers. Nu har vi situationen, hvor han er på kanten igen. På isblok efter sig. Altså, det der medium procent betyder faktisk vanvittigt meget mod Ice Climbers. Fordi hvis han for eksempel rammer med et random smash, Ice Climbers har ufattelig farlige smashes. Ja, det kan måske betyde, at han lige bliver sat ud over kanten og dør. Frem for 0%, hvor der ikke vil ske ret meget. Men ja, det var Simon kan tage tilbage. Det er derfor, jeg hader, Falco mod Ice Climbers. Det er fordi, sådan jeg synes, Falco kan godt spille det matcher. Man skal ikke kun være bange af de der wobbles, man skal også være bange af random procent, fordi ja, helt sikkert. Falco har kun brug for sådan 30-40% før at han dør af random smashes. Ja, det er samme med Fox. Men Simon har styr på lige nu. Og Ice Climbers er egentlig rimelig god til at... Wow. Han skulle... Jeg tror, han skulle... Inden han tager det tilbage. Ja. Han bullier på, så han ikke kan redde mig. Han er høj nok procent til at dø. Åh! Wow, Simon vinder på Thomas counterpick. Det er kæmpe mega stor. Ja, han var dernede. Som sagt, matchuppet er ekstremt skrøbeligt. Begge veje. Hvis jeg nu kan sige mig ret i, at det ikke var så stort. jeg gav ham hele tiden ret i, at det ikke var. Okay, efter igen. Men det ja. Men 2-0 nu, det er vel også ekstremt vigtigt. Så får han i hvert fald 2 counterpicks. Ja. Så det wobbles er wobbles uanset, men det er så sværhedsgrad lige at få grabs, ikke? Ja. Jeg synes, Simon er ikke rigtig god til at blive grabbet. Ja. Wow. Med mindre du spiller Falco. Det er så hurtigt, han slagte mig og virker, ikke? 1, 2, 3. Nana er død på 3, altså meget effektivt. Rack damage up, down smash Nana, så er hun færdig. Men det giver også meget mening, fordi... Okay. Hvad skete der hele tiden? Det er okay at tage grabs. Bullshit. Det er okay at tage grabs mod Falco. Det er okay at tage grabs mod de Ice Climbers. Ja, fang. Altså, der er faktisk nogle matchups, hvor man vil have at tage grabs end angreb. Ja, helt sikkert. Falco er en af dem. Men Falco har gode throws, det er ikke det. Han er hvad? Han har gode throws. Ikke så gode. Jeg synes alle hans throws er ret gode. Nej, men mod Dr. Mario er de ikke så gode, men fordi du får ikke nej, men du får ikke så meget ud af det. Du får ikke noget ud af det. Uh-huh. Det eneste du får, det er, hvis du får et up-throw, så får du et mix-up. Ja, men kampen er... Vi skal lige holde øje med kampen. Ja. Simon misser lige punish på... Wow, ja, det den her, den var der ikke smart Ja, sådan jeg kan ikke klare, god solid combo fra Sobo. Det var alligevel 28% eller sådan noget. For en enkelt climber. Nice. Der kommer lige til random splash. Det er sådan et overshoot smash. Ja. Det er, hvor du kigger på deres dash dancing, og så tænker du, at hvis jeg løber frem og rammer dem, så løber de for langt tilbage til at ramme dem. Så angriber du der, hvor du tror, de vil være, når de løber bagud. Det er det overshoot. Det gør du også med Mart. Især med Mart. Så kan du bare løbe frem og lave et F-smash. Hvis du mener, at Fox hele tiden løber for langt tilbage, så kan du straffe ham for det på den måde. Det er lidt et gæt, men det kan være et meget kvalificeret gæt nogle gange. Ja. Det virker også... Det er en situation, hvor du generelt ikke har... Overshoot virker også ret tit, når den anden står alt for tæt på kanten. Det er faktisk næsten garanteret, hvis den anden er for tæt på kanten. Ja, præcis. Fordi så kan han ikke løbe ellers så tvinger du den anden til at gøre noget meget risikabelt, ikke? Ved at hoppe af kanten og så komme op igen med et aerial. Det er det, Foxen kan han hoppe af og lave back air, men så er han altså bare ude for kanten. Men det er også en staple af Simons gameplay, når han elsker overshoot. Ja, men det er også rigtig godt. Ja. Men man counter overshoot ved bare at slå dem, inden de overshooter. Ja. Eller ved bare at løbe endnu længere tilbage, end de havde forudset. Eller løbe ind i den og grab dem. Ja, præcis. Pretty much. Fordi man kan ikke reagere til dash and grab, især hvis der er for eksempel en figur som Fox. Frederik kan overshoot også ret meget. Man kan sige, at Ice Climber er så også en af de figurer, der har et af de bedste overshoots, synes jeg. Ja, de har dash attack. Wave dash fremad til smash. Wave dash fremad til down, eller F-smash. Og de har også dash attack. Oh, ja. Dash attack er ret irriterende. Wave dash jab er mega farlig. Oh, ja, fordi det kan føre til grabs, og det kan føre til døde. Der får han den også. Han lavede lige shenanigans først. Ice Climbers jab er faktisk en af deres bedste angreb. Deres jab. Ja, for der er to af dem, så der er også, de leder ofte ind til grab. Det bruger han rigtig meget af. Ja. Nå, helt lige. Så er det jo afgørende. Oh my god. Det gør også forskel med en god og dårlig Ice Climbers. Så er det nu. Godt bruge jabs. Jeg elsker Thomas' Ice Climber bevægelse.
der, hvor de bare flyver frem og tilbage. Så prøv at sætte det der. Det er fedt, når han laver blizzard med en, så kan han trække i den ved at wave dash, fordi den glider sådan hen imod Kobo. Ja. Så han kan sådan trække den frem og tilbage ved at wave dash med Kobo. Det er vildt sejt. Elsker det, elsker det shit. Ui, han fik det ikke, men Chomper har kontrollen. Men han får backer. Hvad siger man rammer det? Ej, det gør han ikke. Det fandme. Du mener Sima. Ja. Jamen det er det, Chomper han havde mistet sin, men han havde for, spacing fordelen, men han havde mistet sin natter. Og der ryger den. Den er ikke død endnu, tror jeg. Nu skal han både i, ja nu, ja, okay. Han har ikke sit hop. Okay. Okay. Det kan godt vindes det her. Jeg er ikke klar, at Simon er højt op. Oh! Han gjorde The King Funk med Dr. Mario. Ja. Ja. Ja, og Beta går væk. Ja. Jeg skal gøre det, men Bacon tager en god idé på FD. Det er en god idé på andre baner, fordi der er platforms. Det er en ret god idé i Teams. Fordi i Teams kan du bruge Chaos til at gå væk fra folk. Ja, jeg bruger det rigtig meget i Teams. Og B til at gå væk. Du kan lave nogle ret dårlige recoveries i Teams nogle gange. Ja, i Teams med Foxplayer bare... Ja. Men prøv lige at slutningen på der måde. Ja, det er ret færdigt. Altså, Frederik han kan fucking... han kan one-shot Simon nu. Og Ice Climbers har et af de bedste tools til at gøre det. Men, og det er slut. Det er færdigt. Jeg er næsten sikker på, det er slut. Ja, færdig. Wow. Tre kampe. Stor kamp. Damn. Simon er god.